Og på de sociale medier, hvis nogen har turet følge lidt med i dem i løbet af dagen, der kunne man blandt andet læse, at hr. Jens Joel synes, at jeg pynter lidt på tingene, og at selv vejret var bedre under Anker. Kan man altid diskutere, hvad er egentlig godt vejr? Det er måske lidt en smagssag. Hvis man er fritidssejler, vil man sikkert gerne have lidt brise. Hvis man er landvand, vil man gerne have regn, i hvert fald på nogen tider, og så tørvejr, når der skal høstes, og børn er vilde med snevejr. Jeg tror, danskerne, som de fleste, de foretrækker en flot solskinsdag. Og hvis man kigger lidt i det, og jeg er ikke ekspert, men jeg har folk til at kigge på det, så er det rent faktisk sådan, at i de år, hvor Anker Jørgensen var statsminister, der var der gennemsnitligt knap 1.500 solskinstimer om året. Og i de år, jeg indtil videre har haft privilegiet af at være statsminister, nu taler jeg også min sidste regeringsperiode med, der har der været omkring 1.700 solskinstimer om året. Jo. Det er ikke, fordi jeg personligt tager æren for det, men altså, jeg synes bare, at vi skal have en faktabaseret debat, og